Tjek det helt nye Altella merch ud og få din helt egen Altella hoodie, kasket eller t-shirt. Følg linket til shoppen i beskrivelsen og bestil allerede i dag. Hallo, det er Kongeta, og velkommen tilbage til endnu et nyt afsnit af Totally Accurate Battle Simulator, hvor jeg håber, at jeres dag vil tage det med. For min datter er rigtig god, og hende er hun venner nemlig nu. Er det en pige? Jeg ved ikke, om det er en pige. Tryk til! Den er lige på hjertet! Tryk du til! You got this! You got this! Vi fortsætter, hvor vi slap første afsnit, ikke også? Tryk til! Du har ham lige på hjertet! Du skal... Banen hedder Odds Against You. Eller Odds Against Us. Nej. Jeg tror ikke, det er godt, det der. Og det vil sige, at vi har oddsene imod os. Det er oddsene imod. Vi har lige slow motion på lige nu, for jeg vil lige se, hvad der sker. Nu er det ikke godt. Du er nødt til at få ham på afstand. Du er nødt til at få ham lidt på afstand. Han stikker dig med sværd lige om lidt, mand. Nej. Oh my god. Prøv at se her. Vi tager det lige igen. Han dræber den første. No problem whatsoever. Men der... Det er tæt på. Men lige snart han kommer tæt på, så kan vi jo selvfølgelig ikke. Gå nu. Der. Det er ærligt talt. Jeg har lyst til at prøve igen. Jeg føler, vi er tæt på. Skal han første? Okay, hvis han ikke får den første, så er det klart. Så går det selvfølgelig. Okay. Jamen, det er jo bare skønt. Jeg tror, det er meningen, at vi skal klare den. Med den her, jeg tror det er meningen, vi skal klare den med en squire. Og den hedder Odds Against You, så det er bare spørgsmål at prøve så nok gange eller sådan noget. Du skal få den første. God damn it. Okay, clear, vi gør noget andet. Vi sætter ham herned. Sådan, altid hold. Ja. Nej, jeg tror han var død, ham den anden. Han var ikke engang død. Nød bare. Kom nu, Frederik, hvad sker der? Oh my god. De er bare useless, min mand. Kom nu. Hvad har han tænkt sig at gøre om det? Jo! Frederik, du er den bedste. You're the best, man. Så er du lige mig. Du er sindssyg. Okay, så det var bare det. Ikke også? Okay, så fortsætter det her. Der. Vi har også kun 100 her. Oh my god. Jeg tænker, altså vi har... Tror vi har størst chance ved også at bruge en Sarissa? Muligvis en shieldbearer. Skal vi prøve det bare for sjov skyld? Der. Bare for sjov skyld, fordi hun har... Jeg ved selvfølgelig, det ser ikke ud som om han er... Har du overhovedet noget våben? Hun kan nå en dagger dernede. Kan du bruge den? Hun kommer der. Yeah! You got this. Se, hun sidder fast der. Kom så, det kan du godt. Brug din dagger. Nej. Oh no. Opstå. Sådan. Ja. Kom så. Ja! Death by Shield! Nice, okay. Så jeg tænker lige nu, vi fortsætter bare kampagnen. Jeg synes helt klart, at vi skal prøve noget. Nu, sådan, nu sker der noget. Jeg synes helt at vi skal prøve noget sandbox også. Men lige nu tænker jeg egentlig bare, at vi fortsætter kampagnen. Her kommer vi til, at vi har ikke prøvet Zeus. Skal vi ikke prøve en Zeus? Jeg tror, det er meget fint, tror jeg. Og så den her. Den her tror jeg også er fin. Hallo? Sætter vi så det her? Kan vi ikke flytte den? Okay, vi gør sådan den her. Så ballistaen sætter vi der. Og så sætter vi Zeus heroppe, og så sætter vi... Tænker vi til... Kan jeg Arches hernede, ikke også? Her, Arches. Sådan, there we go. Start. Okay, det fungerer meget godt, det der. Du fik en! Den fik en, Jesus Christ. Okay, sådan. Så du skyder alle buskerne, hvis du rammer ham der. Kom nu. Det er kongen, det der. Kongen flækker bare Zeus, eller? En eller anden dræber ham dernede. Kom nu. Oh my god. Hvorfor gør de natter, de her? Hvorfor er de så useless? Det er kongen, det har jeg ikke set. Okay, så kommer vi nok til at skulle gentænke strategien en lille smule. Okay, så Zeus klarer sig rigtig godt. Lad os fjerne nogle af dem her, og så lad os få lidt... Vi skal bruge katapult, måske? Jeg ved det ikke. Og så en squire. Her er det, ikke også? Sådan. Det bliver godt der. Det er det, der skal bruges. Okay, katapulten klarer det ret godt. Squire løber bare frem. Hold my beer, I got this. Okay, kom konge der. Vi skal have katapulten til at skyde igen, tak. Der rammer den noget godt. Det gør den med mig.
Åh, nej, hvis den har ramt kongen, så er vi så meget fodre. Okay, kongen er for OP. Kongen er alt for sindssyg. Okay, vi har kun én chance, der er katapulten. Gør det af med ham. Er du stået og ramme noget, katapult? De har en pin down. Sådan nu. Ja. Det er tæt. Nej. Det er op til alle sammen, op til dig. Hvordan han smadrer dig med hænderne på ryggen? Skyd, skyd, skyd. Han fik den lige i hovedet. Hvad sker der? Fik for ham. Han er gået i stykker. Altså, okay, han virker stadig lidt. Han virker stadig lidt. Goddamn, jeg tror stadig på den Zeus der. Jeg tror måske ikke så meget på dem der. Den der tror jeg, skal være vores egen konge. Har vores egen konge der. Og så er nogle squirrels. Ah, vi skal bruge noget til at bryde igennem det der dumme skjold. Ikke også? Jeg ved ikke hvad det skal være. Potion celler har vi ikke prøvet, har vi? Wheelbarrow og potion celler. Det ved jeg ikke hvad de gør. Lad os prøve dem, mand. Jeg er ikke helt sikker på, hvad de gør. De gør der noget. Okay, kongen. Gør noget. Han er der. Ja. Altså, nu kommer Sosven til at give et nap med sådan en godt stykke tid, ikke også? Hvis ikke vi vinder den her, så ved jeg simpelthen ikke, hvordan vi skal vinde. Se på det her. Sosven flækker vi i skoven. Se på det her. Victory. Kongen fik ham. Nemt. Sådan der. Det dør man af, det der. Det dør man af, det der. Nice. Okay, vi er faktisk rimelig gode til. Vi er rimelig gode. Jeg siger ikke, vi er de bedste i verden, men vi er rimelig gode til. Det her, det er en squire. Og det der, hvad? Præster? Jeg kan lige se på, hvad de gør. Tænker to gange dem her, flækker dem. Tror jeg ikke? Oh my god. Okay, jeg tror, vi skal bruge det andet end den der. Vi skal bruge det andet end den der. What? Oh my god, de booster ham bare helt vildt. Vend lidt. Han kan formentlig ikke... De andre kan formentlig ikke gøre skade. Det er kun ham, der kan gøre skade formentlig, tror jeg ikke? Okay. Så præsterne booster ham. Men hvis vi kan dræbe ham, så er der frit slag på at dræbe alle præsterne. Okay, jeg tror... Kan vi... Nej. Vi prøver lige igen. Så det her skal det ikke være. Det skal det ikke være. Jeg tror, vi skal bruge... Harvesteren. Harvesteren er god. Harvesteren er god der, tror jeg. Tror jeg ikke? Jeg tror, harvesteren er awesome der. Og så måske... I don't know. En knight? Blablabla. Den knight skal vi bruge, og vi kan bruge for en squire med også her. Okay, flækkeløs. Jeg er bare ophøjet til en eller anden gud. Okay, så knighten, hvis du angriber ham. Alle de andre angriber præsterne. Kunne I ikke gøre det? Oh god. Jeg tror altid, at vi skal bruge en katapult her. Jeg tror, det er en katapult, hvis vi... Nej, se det der! Se, jeg har... Okay, så den med lægen gør det meget godt. Er han død, ham der? Jeg tror, han er død! Så er der bare smooth sailing herfra. Så skal vi bare ikke dræbe hinanden. Sådan, nemt. Ikke noget problem overhovedet. Okay, så hvad har vi her? Der er kongen. Han er farlig, ikke også? Så er der den med lægerne. Og så er der to bjørneøksefyr. Vi skal også have en kong. Det er kong mod kongen. Det er altid kong mod kongen. Kommer vi til at have lidt bueskytter? Bare lige lidt. Katapult tror jeg ikke, vi skal bruge. Two knights. Tror jeg bliver godt. Vi kan få to spear throwers også. Det er godt. Tror ikke lige, de kan tage et kill til at starte med. Oh my god, de dør ikke. Oh my god! Okay, kongen mod kongen. Lige nu? Nej. Kongen mod ridderen. Okay, er min kong stadig i live? Min kong er stadig i live. Det er hans bjørnemand også. Nej, han er død nu. Okay. Han er stadig kong, bjørnemand i live. Hå? Åh, kongen er død! Okay. To bussen. De skal ramme. De skal søge stramme, ellers så går det ikke. Oh god. Okay. Er I søde at skyde et eller andet? Er I søde at gøre det? Han kommer lige der. Han kommer lige der. Ja, lige i maven. En til. Du skyder nu. Du skyder nu. Please skyd den der bue der. Nej, hvor en helt kæmpe idiot om der. Se, nu kommer din ven til at dø. For gør I ikke noget? Vennerne. Hvad har I tænkt jer? Put. Så flækker han jer bare med et. Okay, det virkede overhovedet ikke det der.
Jeg tror, de der var dumme, ikke også? De var åndssvage. Stoner ved jeg ikke, hvad jeg gør. Bone Mage Chieftain. Ved ikke helt. Jeg tror ikke, Busker den her var god nok. Stoner ved jeg ikke helt, hvad jeg gør. Kaster de bare sten på dem, eller? Det dør de ikke engang af. Oh my god. Det der kommer ikke til, at gå. De er færdige. Jeg tror vi holder, vi er nødt til lige at gentænke strategien her. Jeg tror om nogle hoplites, det kunne være, hvad koster de? 170. Prøv nu så. Hoplites, det er. En søvs kan vi ikke have, medmindre vi lige gør sådan der, og sådan søvs. Det, jeg tror ikke det er det der skal til. Og så, jeg ved ikke hvad den får. Vi har 150. Det bliver dig, ikke også? Det bliver dig, der bliver jeg glad for. Okay, så forskellen på de her, er at de her har et skjold. Sådan der. Oh my god. Det er en massakre. Det er en massakre. Søvs, det er alt som om til dig nu. Gudernes gud. Det er alt som om til dig. Jeg ved ikke helt, hvad de der lyn gør der. De gør tilsyneladende ikke særlig meget. Nej, hvad skal vi gøre her? Okay. Måske er det et spørgsmål om, at vi gør sådan her. Det er. Så The King. Og nogle, jeg ved godt, jeg bruger mange buskytter. Jeg har en eller anden fetish for de her buskytter også. Jeg har en idé om, at de kommer til at gøre forskellen på et eller andet tidspunkt. På et eller andet tidspunkt, så gør de forskellen. Prøv at se. Ja. Gør kongen til gud. Gør kongen til gud. Åh nej. Kongen er gud lige nu. Kongen er gud, der er stadig præster tilbage. Hvis de der med buerne har tænkt sig at gøre et eller andet. Okay, kongen er død. Kongen er død. Det er deres kongen også. Nej, det var han så ikke. Okay. Jeg hører jer. Vi dropper buskytter. Vi dropper buskytterne. Buskytterne er skrald, ikke? De kommer ikke til at gøre noget som helst godt for os. De er væk nu. Vi har squires i stedet for. Vi tager en chieftain og en bone mage. Sådan. De kommer til at gøre forskellen. Bone mage, du stinker! Okay, de gjorde ikke forskellen. Min konge bliver bare savet midt over. Han døde nu. Okay. Vi prøver. What? Hvorfor får vi ikke dem her? Vi skal bruge dem her. Vi skal bruge berserkerne. Det er mega meget det, vi skal bruge på så. Lush. Sådan, mand. Okay, kongen er til gengæld total OP stadigvæk. Det hjælper stadigvæk ikke. Det kan godt være, de har ikke dræbt den eneste af dem. Berserkerne stinker også. Så har jeg sagt. Valkyrerne måske? Stemsprøve lige. Muligvis nogle headbutters. Jarl. Longship. Nej, den skal... ikke noget longship. Brawlers. Headbutters. Det er. Dem bliver vi glade for. Det er. To af dem hernede. Ja. To herop. Oh yeah. Jarl ved jeg ikke helt, hvad gør. Lad os få et af dem. Sådan, nu kører det. Ja. Vi dræber ikke engang noget. Får vi bare slag, mand. Okay, mammuten slår aldrig fejl. Mammuten og Mads buskytter, det slår aldrig fejl. Det slår aldrig fejl, vel mammut? Du flækker bare løs nu, ikke også? Og buskytterne, de skyder løs, dræber alt muligt. Mammuten er allerede nede. Okay. Jeg har stadig en del buskytter her. De sidder lidt fast i mammuten. Altså, hvis de kan dræbe... Okay. Der er kun kongen tilbage nu. Så er det buskytternes tur. Ingen af, han kan have taget en del skade fra mammuten allerede. Han sidder lidt fast her. Han bliver sad lidt over. Hvis de bare kunne ramme ham, kunne være fedt. Okay, nu kommer han fri. Det er ikke så godt for os. At han er kommet fri nu. Eller ikke så godt for os, at alle misser. Jo! Det var det, der skulle til! We got you. Prøv at se den der. Den er svær at undgå. Den er svær at dodge. Den kan du ikke dodge med dit Matrix, man. There we go. Sådan. Så lander der med igen. Okay, det her er... Det er bare en squire, ikke også? Pff, det bliver nemt. Kan I se, hvorfor den skulle blive svært? Skal der bare også have en squire? Sætter ham der den her gang. Start. Let's go, han kravler ned herovre, det ved vi. Hvor du skal hen, mand? Sådan, så nu.
Den fordel, hvis du svinger hurtigt. Nej, hvem svinger først? Det er kaos der. Oh yeah. Oh yeah. I see you now, Zoro. Oh no, han skal til at svinge. Oh nej. Så lige så i det farligste sted. Lige det allerfarligste sted, du skar den af. Hvor er du god, mand. Fedt. Alright, alright. Hvad har vi her? Det der hvad? Det er barter. Hvad hedder den her? Den hedder Bravely Runaway Runaway. Det er bare barter, det her jo. Hvordan? Det kan vel ikke være svært, er det? Skal vi bare berserker? Det er to berserker. Det er det, jeg skal se. Lå. Han hoppede bare ind i... Okay. Okay, det, det. Problemet med dem her er, at de hopper ud over kanten. Sådan der. Det er godt, det der. Sådan, det er godt. Det er ikke sikkert, de hopper ud over kanten. Det gjorde de før. Og så er det mit problem med ham der følger efter. Tror jeg. Men jeg har stadig ham herovre. Han, okay, jeg havde ham derovre. Okay, jeg har stadig en oppe her. Goddammit. Goddammit. Du er nødt til at flække ham der. Så... Oh, okay. Slap af. Okay, så er du nødt til at flække ham der. Hvor er du af? Hvor er du? Blev han af? Han er der. Det kan også være, fordi de besærker, at de kan komme op igen. Fordi de kan lave de der hop der. Jeg ved det ikke helt. Kom nu! Ja, godt det der. Okay, nu er du så dernede, ikke også? Hov, vi har stadig ham herovre! Det er slet ikke set! Hvor er du god? Du gør det lidt mærkeligt. Du rider på den lige nu. Du rider... Han rider på sin økse. Det ser lidt mærkeligt. Det ser lidt mærkeligt ud, det der. Ja, det vil jeg bare lige våge at sige. Det der, det er ikke sådan, man gør. Det er ikke sådan, man gør. Det er ikke sådan, man gør. Okay, så du er i gang hernede. Er der nogen tilbage? Der er stadig ham dernede. Åh, du er død. Ja, du sidder bare fast. Okay, problemet er, at vi får måske svært ved at få ham her. Fordi, særligt hvis han gør det der. Oh my god. Oh my god. Okay, vi skal ikke have de der. De er skrald. Vi skal bruge noget andet. Ikke at jeg helt ved hvad endnu, men noget andet. Måske skal vi bare have nogle squires. Squires til at vise, hvem der er boss. Fedt, de bare løber imod mig. Hvad kan de? Okay, nu opdagede de det. Nu, de opdagede deres fejl nu. Sådan. Jag dem. Jag dem rundt. Så lige godt af med ham, der kunne være fedt. Sådan, mander. Så har du tre herovre. Det er en massakre. Det er en massakre. En elgemassakre. Det er stadig der elge, ikke? Det er bare desværre ikke. Det kunne lige så godt have været elge. De er lige så gode. Så gør du det. Sådan nu. Vi venter alle sammen spændt på, at du gør det. Svær sidder fast i busken. Okay, du fik det frit. Det er virkelig lidt random. Det er virkelig lidt random, det du har gang i. Kom så. Det var ikke... De har ikke fået noget træning overhovedet, dem her. Kom nu, du kan du godt. Sådan. Okay, hvem er vi tilbage? Hvem er tilbage lige nu? Der er ham dernede. Hvorfor gør du ikke noget? Hvorfor gør du absolut ingenting? Sidder sværet fast der, eller? Okay, okay. Der er han er død nu der. Har vi gjort det? Hvad laver I? Han er der! Hvorfor kan I ikke få ham? Ej, hvor er I retarderet, mand. Ham der kommer derovre. Ham der kommer derovre. Det bliver det, der gør det. Det bliver ham der, der gør det. Han kommer herover. Og så... Han står bare og hygger sig her. Hvad er det helt præcis, I laver? Jesus Christ, mand. Okay, okay. Ikke noget problem. Ikke noget problem. Han kommer der. Kommer der, han har kurs lige mod... Du har kurs over mod de der to orkenokker. Du skal ikke over til dem. Så ender I bare med at være tre, der render rundt der jo. Hvad sker der? Føler ikke helt, det her var tiltænkt. Jeg tror altid ikke, de får den. De mangler en leder. Okay. Jeg tror, ideen var god nok. Men det fungerede ikke. Det må jeg bare kende. Det fungerede bare ikke. Måske skal vi prøve nogle... Nej, måske... Jeg tror bare, vi skal have meget af et eller andet. Skal vi ikke? Hold dem her. Vi skal have mange af de der halvlinger. Sådan. Jeg har ikke nogen våben. Jeg tænker, det er fint. Sådan. I har gjort den bange nu. Det er godt. I har gjort den bange. Så skal I bare flække mig også. Kom, hvis I lige spreder lidt ud, kunne være fedt. De gas. Ej, det hjælper slet ikke. Det hjælper slet ikke, mand. Okay, buskytterne. Igen, buskytterne gør det. Vi har en tilbage. Og han springer ud for han springer for lidt der. Buskytterne gjorde det. To buskytter og to squires. De gjorde det. De gjorde det nemt. Ikke noget problem. Ikke. Åh, oh, nej. Okay, vi har 4.000. Vi skal bruge noget, der hurtigt her, ikke også? Hvad med... To af dem her.
Fire af dem? Der er kun katapulter hernede, ikke også? Kan vi få fire af dem her? Tror ikke, det er det, der skal til? Det var det muligvis ikke. Muligvis har vi ballade nu. Okay, men to af dem overlede. To af dem overlede. De kæmpe... Oh my god. Der er stadig en tilbage, tror jeg. Han kaster bare æbler på dem. Der er to tilbage. Kan du? Rus, nej. Det var okay tæt på. Det var okay tæt på. Jeg tror ikke, det skal være det. Vi skal bruge noget andet der hurtigt. Jeg ved ikke, hvad det kan være. Ballistaen. Hvad koster den? Okay. To ballistaer måske. Hvis vi kan få dem til at skyde først, så tror jeg, alt er fint. Så tror jeg, alt er fint. Og så... Det er... Gælder om at sprede dem lidt ud her. Sådan der. Start. Start. Oh god. Oh god, vi skød ikke først. Oh god, vi skød ikke først. Se nu der. Vi skød... Okay, okay, okay. Okay. Okay, det døde de alle sammen, eller? Hvad er vi tilbage? Vi har stadig ballistaer tilbage. Skyd! Ja. Der er stadig fire liv eller sådan noget. Det kommer ikke til at gå godt der. Jeg kan se det for mig. Men det ser ud som om, at de går lidt i stykker. Vi også går lidt i stykker. Okay, men det kan være, vi skyder dem fri. Hvem er i live hernede? Er det kun de her to, eller? Den der så også... Ja, den er også i live, den der. Okay, okay, okay. Vi har en chance. Vi har en reel chance. Den er færdig. That's good. Hvorfor skyder de på den samme? Det er da retarderet dumt. Okay. Alright. Vi har en god chance, tror jeg. Kan man ikke spide tiden op, eller sådan noget? Det er så dumt at skyde på den samme. Okay, man har kun ham hernede. Man har kun ham hernede, tror jeg. Eller? Ja, han er stadig lige her med. hvad sker der? Er det nu? Er det nu? Jeg tror det er nu. Er klar? Dush! Det er jo ikke godt. Okay, det var dem. Det var dem. Og så crasher spillet. Nice. Men bare fordi det crasher, så betyder det ikke, det ikke saver. Det er meget smart. Så den her bane hedder Sneaky Tribe. Og jeg ved ikke helt, hvor den Sneaky Tribe er henne endnu. Ja. Så er der det ikke også. Jeg kan ikke se nogen fjender. Eller også så er de der uden, jeg ved det ikke. Jeg synes ikke, at I ser nogen fjender. Vi har ret mange penge at gøre godt med her. Så ved jeg ikke helt, hvad... Jeg tænker, vi skal have en stor her, Adlan. Skal vi ikke? Vi skal have nogle buskytter herovre. Buskytter hernede også. Og skal vi have nogle squires. Det er... En god her squires. En knight, det er... Skal vi bruge... Bart, jeg kan ikke helt huske, hvad de gør, men jeg tror, de gør dem bedre, ikke? Bart. Kommer med det her. Der. Ja, flere squires. There we go. Så ikke til at sige, hvor fjenden er henne nu. Hvad? Vi må gøre det så godt, vi kan. De kommer derinde. De kommer. Der er helt vildt mange. Lad dem nu bare komme ud. Sådan, det er godt, det der. Flere buer. Flere buer. Oh, au. Au, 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 au. Au, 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 au. Okay. Altså, bueskytterne gør det godt. Men hvis deres... Det foran bliver jævnet med jorden, så er bueskytterne ret forsvarsløs. Kom så. Hvor skal vi... Okay, min bart lokker dem væk. Min bart lokker dem væk. Åh! Oh! What? Det er snud, det der. Okay, han er død. Han er mistet død. Du skød din egen! Så... skød sin egen. Det er så meget med vilje. Okay. Tror vi får ham her. Gås. Yes, sir. Sneaky tribe down. Ikke noget problem. Det er ikke noget problem. Vi kan sagtens tage dem. Så er der ham her op. En hoplite går ud fra. Vi har 200 den her gang. Okay, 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 okay. Hvad har vi? 200. Vi har en præst. Præst. Kan du ikke bruge en præst til noget som helst, mand? 200. Må det ikke bare, vi skal have to squires? Ind på hver side. Vi omringer ham. Vi omringer ham. Det er det, vi skal bruge. Så skal du ikke nå derhen jo, mand. Retardo. Kæmpe retard. Nu er han jo ikke omringet. Han kunne have været omringet lige nu. Okay. Så nu, du har chancen. Den skulle du nok lige have udnyttet noget bedre. Så nu. Jeg sad ham midt over, mand. Okay, men du mistede din bedste ven herovre. Fordi du var mega langsom. Fordi du var mega langsom. Også fordi han løb frem, ikke også? Og ikke og var med til omringen, som planen var. Så døde hans bedste ven. Okay, hvad har vi her? Det der er knights. De kommer til at møde kongen. Og en præst. To præster. Et konge og to præster.
Arches måske. Jeg ved ikke, om det er godt her, eller... Potion Sellers. Jeg synes, jeg havde meget godt system med Potion Sellers. Lad os få nogle af dem, mand. Det er... Og... Headbutters måske. Hvad er det, de andre? Dem kan jeg meget godt lide. Projector. Hvor er Headbutters henne? Jeg kan ikke finde dem. Der var de. De er meget fede. Sådan. Bot them heads. Er I klar? What? De er altså med live. Okay. Det fungerer meget godt. What? Hvad sker der der? Hedder man snud? Wow, var det snud, mand. Wow, var det ikke tæller. Hvor kom de fra? Det er overhovedet ikke i orden. Hvad hedder denne her bane? Hedder noget med ambush og sådan noget. I skubber kongen ud over klippen. Han er stadig i live. I er nødt til at komme ned til ham nu. I er nødt til at komme ned til kongen. I er nødt til selv at hoppe ned til kongen. Hvad sker der derudover? Hvad sker der dernede? Det er dumt. Der sker jo ikke noget. Okay, kongen, hvis du bare ikke hopper ud over døren nu. Hvor er du henne? Oh god. Oh god. Hvor er han henne? Hvor er min mand henne? Oh god, der er en idé. Hvor er kongen henne? Ham der dør nu. What? Jeg forvirrer lidt nu. Hvor er kongen henne? Jeg ved ikke, hvad sker det nu. Okay, det er man jo snudt der. Den hedder Absolutely not an ambush, hedder den her. God damn it. Okay, clear that stuff, mand. Okay, men så skal vi... Wow. Det gik pænt stærkt den anden vej. Jeg tror, vi skal bruge... Jeg tror, kongen var god... Nej, nu... Okay. Nu skal vi bruge noget, der går til mange fodfolk. Så her... Vi kommer til at have... Den her er god til mange fodfolk. Det ved vi. Så har vi... Hvordan er Jarl? Nej, ikke Jarl, men den der... Harvesteren. Den er god til mange fodfolk. Det er... Og muligvis nogle... Arches. To Arches. There we go. There we go. Sådan. Det er godt, det der. Så kommer de bare væltende ud derfra. Hvor skal du hen, Varmut? Du løber ikke ud over kanten. Det hedder med, den der hopper bare ud over kanten. Hvor er det helt præcis, jeg tænker, jeg løber hen? Men den prøver vi altså lige forfra, den der, fordi... En om, hvad der skete der. Men det kan ikke være meningen, den der bare skal løbe fremad. Sådan den der. Det gør den så. Okay. Eller hvad? Har du tænkt dig at blive ved med det der? De løber bare alle sammen ud over kanten. Okay, så bliver det lidt svært, ikke også? Så bliver det lidt svært. Okay. Så denne her viser sig at være en lille smule sværere, end jeg troede. Jeg tror, vi slutter af de to tabs her. Hvis du godt kunne tænke dig så mere, glæder dig til næste afsnit, for der kommer næste afsnit. Så hvis du må da trykke på like-knappen, og en kommentar nedenunder vil også være much, much appreciated. Tak fordi du så med. Jeg håber, I vil meget vi ses. I næste video.